Okay, det her det er en kort fremlæggelse om funktionalisme. Durkheim så religion som noget menneskeskabt og interesserede sig derfor for, hvordan religion fungerede som et fælles normgrundlag og hvilke sociale konsekvenser den havde for samfundet. Funktionalister så også samfundet som en organisme bestående af en masse institutioner, der hver bidrog til at oprette helheden i samfundet. Dertil skabes der også en ro og orden i samfundet, da vi har en fælles forestilling om etik og moral, som ofte kan spores tilbage til religionen. Religion kan derfor i den forstand siges at være samfundets lim, da den fungerer som noget grundlæggende for alle i samfundet. Så har vi om det hellige og det profane, og vi starter med at forklare, at det er to religiøse fænomener, som falder i to grundlæggende kategorier, nemlig trosforestillinger og ritualer. Første er holdningstilstand, som består af forestillinger, og det andre er bestemte handlingsformer. Og forskellen mellem det her, det er, at det er tanke og handling, som ligger imellem de to kategorier. Det er meget de enkle og komplekse, men alle, religiøse fænomener, de udviser en fælles karakter. Så med det med reelle og ideelle ting, som mennesker forestiller sig det opdelt i to modsatte arter, og det betegnes med udtryk, som kan oversættes med ordene profan og hellig. Det ene det indeholder det hellige, altså det som på en eller anden måde har noget helligt i sig. For eksempel, det kan være trosforestillinger, myter, drømmer, legender, altså forestillinger eller systemer og forestillinger. Og de udtrykker ligesom de hellige tings natur, altså de dyder og kræfter, som der bliver tillagt dem, og deres historie ud fra det her. Og deres forhold til hinanden, det er, altså det, for eksempel, der er mange religioner, hvor man ikke har, de her guder, men så er der andre ting, der er hellige, for eksempel en klippe eller en sten kan være helligt. For eksempel i buddhismen, der er, selv uden deres guder, så har de mange andre ting, der er hellige, men har en hellig eksistens. Blandt andet så kan det være de ædle, de fire ædle sandheder. Så har vi det profane. Det profane, er meget mere de ting, som forbudene, de ikke knytter sig til. Altså ting, som skal holdes på afstand af, af det hellige. Som også har det med dyre kræfter, der bliver tillagt til det. Og til sidst har vi om funktionalisme i forhold til evolutionisme, som begge to er religionsfaglige teorier, eller teorier at se religion på. Forskellen er, at evolutionisme har som fokus religionernes oprindelse og forklarer deres udvikling, og ser det fra en udvikling fra skridt til skridt, og ligesom med et slutresultat, hvor funktionalisme har et fokus, der ligger i det nuværende samfund og den religions funktion i samfundet i dag, hvilken rolle det spiller. Man kan sige på den måde, så stiller evolutionister spørgsmålet, hvad er religion, hvor funktionalister spørger om, hvad religion gør. Dermed åbner funktionalisme op for muligheden for at lave komparativ analyse af religioner til forskel for evolutionisme. Og det løser også en af problemerne med evolutionisme, netop det med, at man kan undersøge, hvad folk tænker i dag, hvor evolutionisme har et problem med at forklare, hvordan folk tænkte dengang religionerne opstod.